Ved du hvad, Mikkel? Hvad nu, Buller? Jeg tror, jeg har fået en sommerfugl ned i min mave. Det kan man jo slet ikke få. Det er faktisk, fordi jeg er blevet en smule forelsket i en. Er det rigtigt, Buller? Må jeg godt få at vide, hvem det er? Det ved jeg ikke, om jeg tør at sige til dig. Hvorfor? Så skal du altså også love det. Jeg skal nok love, at jeg ikke siger det til nogen. Okay, så er det Laura nede fra klassen af. Det er altså ulækkert. Nej, det er altså ikke ulækkert. Jo, det er det altså, for det er en pige. Og så kan det være, at du får pigelus. Hun er bare så sød og dejlig og pæn og rar. Jeg kan altså bare godt lide hende. Det er altså også okay, du kan det, men jeg har altså ikke lyst til at få pigelus, hvis jeg kan undgå det. Godt så, Mikkel. Så kan vi gynge lidt igen. Men ved du hvad? Jeg har faktisk ikke lyst til at gynge mere. Hvad vil du så gerne lave? Det er fordi, jeg synes, det kunne være sjovere, hvis vi legede gemmeleg. Og hvad? Det er altså en god idé, men så vil jeg også starte med at være den, der tæller. Det er okay, men jeg er altså god til at gemme mig, så du bare ved det. Godt, så går jeg i gang med at tælle, så gemmer du dig, Mikkel. Jeg håber, jeg bare er god til at finde mig, for så gemmer jeg mig nemlig nu. 5, 6, 7, 9, 12, 11. Jeg tror godt, at jeg kan nå at kravle op i tårnet. 17. 21. 25. Jeg kravler lige ind i røret. Hun finder mig aldrig. 30. Nu kommer jeg, Mikkel. Håber, du har gemt dig godt nok. Han finder mig aldrig herovre i røret. Kan du se en lyd, hvor du gemmer dig hen? Det er måske herovre. Kuku, gemmer du dig hernede, Mikkel? Nej, det er han gemmer sig. Kuku, jeg sidder bare herovre. Du gemmer dig jo herinde i det store rør, Mikkel. Ja, det er rigtigt nok, Buller. Ja, jeg tror i hvert fald, jeg fandt dig i første hug. Du må altså ikke lyve, for jeg så selv, at du rendte rundt og ledte alle mulige andre steder. Det gør jeg heller ikke. Jeg var bare ret god til det. Jeg så selv, at du var over ved den der kan dreje rundt derovre. Det var fordi, at jeg lige skulle se, om den kunne dreje rundt stadigvæk. Men det er også lige meget, for nu det er jo min tur til at gemme mig. Det er rigtigt, Buller, men jeg finder dig bare lige med det samme. Du kan nøjes med bare at tælle til 10, for jeg er så god til det, du finder mig aldrig. Er du sikker på, at jeg kun skal tælle til 10? Så bare begynd at tælle, så gemmer jeg mig. 1, 2, 3, 4, 5. Han finder mig bare aldrig hernede. Nu kommer jeg, Buller. Skal vi lige ud og røre fast? Jeg holder mig for øjnene, for så kan han slet ikke finde mig. Jeg har allerede fundet dig. Du gemmer dig lige derovre. Hvordan kunne du regne det ud, Mikkel? Du gemmer dig overhovedet ikke særlig godt, jo. Jeg føler, at jeg ellers gemte mig meget godt. Men når man holder sig selv for øjnene, så er det jo bare fordi, du gemmer dig for dig selv, jo. Mikkel, skynd dig lige herover, jeg har fundet noget spændende. Jeg kommer med det samme. Jeg skynder mig lige at kravle ned, Buller. Wow. Hvor er den altså bare flot at se. Hvad er det, du har fundet, Buller? Det er sådan en lille sød snegl, jeg har fundet. Og hvor er den bare pæn. Jeg tror, jeg vil kalde dig for Flemming. Den kan da altså ikke hedde det. Jeg synes, den ligner mere end Josefine. Nej, det er en dreng, det her. Hvordan ved du det? Så noget ved jeg bare, Mikkel, for jeg kan se, den har en lille tisser herinde. Så det må jo være en dreng. Men vent, kunne det ikke være sjovt, hvis du prøvede at spise den? Nej, det kan jeg da ikke, for det her det er da blevet min nye bedste ven. Hvis du gør det, så lover jeg, at jeg giver dig en cola. Nej, det kan jeg altså ikke, Mikkel. Ej, kom nu, Buller, for du vil da godt være en del af klubben. Lover du så, at jeg får det bagefter? Ja, selvfølgelig. Jeg går op og henter den lige bagefter. Okay, vi kan lige spørge Flemming Snegl, hvad han synes om ideen, for en cola er da meget rar. Det er fint nok. Så skynd dig lige at snakke med ham om det først. Flemming Snegl, er det okay, hvis det er, jeg nu kommer til at spise dig? Det er fordi, så får jeg nemlig en dejlig lækker cola bagefter. Skal jeg bare tage din tavshed som et ja?
Okay, så gør vi det. Det skal nok gå. Jeg skal nok sørge for, at du kommer ud igen lidt senere. Hvad har I fundet ud af? Jeg har snakket med Flemming Snegl om det, og han siger, det er okay, hvis du lover mig, at du giver mig colaen bagefter. Så hvis du Amagerhalssuk og jorden rundt på et sekund lover det, så tager det fint nok med Flemming og mig. Selvfølgelig lover jeg dig. Det var godt, så gør jeg det, Mikkel. Så er det nu. Hvor er det ulækkert, det der buller. Det knaser sådan. Jeg kan slet ikke have det her over. Så vil jeg altså også have min cola nu. Det er altså bare så klamt, at du har spist den der snegl, men du får overhovedet ikke colaen. Det kan du altså ikke være bekendt, Mikkel. Du så slet ikke, at jeg krydsede fingre imens, så det betyder, at man ikke skal give cola bagefter. Nu har jeg slet ikke lyst til at lege mere med dig i dag. Nå, jeg går hjem, og så håber jeg, at du har colaen med til mig i morgen i skolen, for ellers så gider jeg ikke lege med dig før, at vi får spisefri kvarter i morgen. Vi ses. Kan du komme godt hjem? Hej hej. Okay, Buller. Jeg skal nok tage colaen med til dig i morgen.